Hej, jeg hedder Josefine, og jeg er 20 år. Da jeg var 16 år, blev jeg udsat for kærestevold i 2 år. Men jeg havde svært ved at sige fra mig. Men det har jeg lært nu. Hvis du er i et voldeligt forhold, så kom ud af det. Jeg tror på dig. Bare gør det. Josefine.